Hej så og velkommen til denne gratis video fra pcpro.dk. Jeg er blevet spurgt inde på forummet ved 5.dk, hvilket billedbehandlingsprogram til Mac jeg vil anbefale, hvis man ikke lige har så mange penge til at gå ud og købe Photoshop fra Adobe. Og jeg har siddet og kigget et par alternativer igennem, og faktisk er jeg gået hen og blevet forelsket. Og derfor vil jeg dele det her lille program med jer til alle PCPro blog læserne. For jeg synes simpelthen, det er fantastisk. Det koster næsten ingenting. Det er fantastisk hurtigt til at starte op, compared to Photoshop. Og ydermere, så har det stort set alle de funktioner, man kender og bruger i Photoshop. Selvfølgelig mangler der nogle af de der high-end funktioner. Det kan jeg godt leve uden. Og så har den ikke mindst de samme genvejstaster næsten hele vejen igennem. Så er man familiær med Photoshop, så lærer man ret hurtigt Pixelmator. Lad os prøve at tage et billede en gang her og trække ned i Pixelmator. Bum! Og så har vi det her. Det jeg nu vil prøve bare lige at vise som eksempel, det er en typisk Photoshop ting. Jeg vil prøve at skære mig ud, og så vil jeg lave noget i baggrunden. Og der vil jeg bruge en generator. Så jeg starter med at lave et nyt lag her, og hopper op i filter, generator. Og der kan vi se, at vi har en masse forskellige striber, starshine. Vi kan lave skyer. Lad os lige prøve at demonstrere skyer en gang. Så kan man vælge to farver her. Jeg kan fx sige, vi skal have noget blå, og bum. Så kan I se, så kan man lave nogle frække skyer her. Jeg tror, jeg går til det. Prøv at se her. Når nu man højreklikker og får et lag, så får man et eksempel på lagene. Så det er simpelthen så genialt. Så man slipper for at ligge og rode rundt med og finde ud af, hvad alle de forskellige lag nu hedder, og så videre, så videre. Man kan simpelthen se her, at den er placeret derop, og så videre, så videre. Det er simpelthen genialt. Den eneste genvejstast, jeg sådan lige har stødt på, som hedder noget andet, det er Resize. Den hedder Command T. I Photoshop for Transform hedder den Command F for Free Transform. Men ellers kan man shift ned for at bevare ratio, og man kan selvfølgelig også skalere den, som man vil. Ellers har jeg faktisk ikke bemærket nogen genvejstaster, der er anderledes. Men det var bare lige det her med højreklik, og man kan se lagene alligevel vise. Nu skal vi have lavet en generator, så jeg laver et nyt lag her. Bum. Og så skal vi op og have nogle sunbeams. Og prøv lige at se her, hvordan det her lasso noget det fungerer. Så dejligt Mac-agtigt, at den sådan snor sig rundt her. Reflekterer herop. Jeg kan sidde med det i lang tid. Lad os lave en stor radius her. Lad os og måske kontrast, time, sådan her. Det ser helt forfærdeligt ud, hva'? Yes. Sådan der. Og nu er der nogen til at tænke, hvad søren er det, han har gang i ham dagen. Bare roligt, det bliver bedre. Vi lægger lige det her lag herned, og det vi nu skal prøve nu, det er at finde mig, så jeg prøver lige at prøve at se, hvordan det fungerer, når man vælger noget. Det kan være, at jeg skal vælge det rigtige lag. Deselect, Command D, ligesom i Photoshop, så her. Man får straks en idé om, hvad det er, man vælger. Bupski, så trykker vi lige plus, og holder shift nede, ligesom i Photoshop. Ups, der vælger jeg lige lidt for meget. Sådan der. Sådan der. Lad os også bare få det her med, hvis vi lige kan. Og måske også lige det sorte hernede. Og så. Måske. Det er meget sådan noget med at sidde og fedte, når man skal klippe ud. Sådan er det. Jeg fik måske også taget lidt for meget herop. Men det gør vi lige nu. Sådan her. Og så kan vi gøre mig lidt gennemsigtig. Og så kan vi lige sætte den her på igen. Vupti. Det var ikke det lag, vi skulle rykke ved. Det var det her lag. Bum. Prøv lige at se her. Altså et billigt, ikke særlig dyrt kommercielt program til at gøre en masse af de ting, vi allerede kender i Photoshop. Jeg synes, det er genialt. Det var bare lige et lille tip her fra PCPro, fordi jeg faldt over det, og jeg synes, det var et rigtig genialt program til prisen. Og til alle dem, der gerne vil i gang med et ordentligt image manipulation tool billedbehandlingsprogram, uden at skal betale de dyre premium fees, som Adobe tager for deres Photoshop pakke. Det var alt for mig. Vi ses på pcpro.dk.